Da Jumladag 2010 på IBC i Kolding var i historiebøgerne, satte vi os ned sammen med en af arrangørerne, Regin Jensen, for at få hans syn på eventen. Grunden til, at jeg gav mig en kast med Jumladag, det var to forskellige ting. Det ene det er selvfølgelig, fordi jeg er ansat på IBC-kurser, hvor vi laver Jumla-kurser, hvor vi laver webkurser osv. Så det var sådan en tanke om, at det kunne være sjovt, hvis vi kunne arrangere det, fordi vi har rammerne til det, vi har baggrunden til det. Og det andet var rent udfordringsmæssigt. Så jeg en udfordring. Det kunne da egentlig være sjovt. Der er ikke nogen, der har gjort det i Danmark før. Jamen, skal jeg ikke gøre det? Og så det endte simpelthen med, at da jeg fandt ud af, at der ikke var andre, der umiddelbart sad med kartoflen i hånden, så måtte jeg hellere gøre det. Så det var egentlig motivationen for det, baggrunden for, at vi valgte at gøre det. Det er gået hamrende godt. Det er gået næsten til over forventning. Da vi startede med det i sin tid tilbage i foråret, der havde vi regnet med satset på 40 personer, 40 tilmeldinger. Så hvis man kigger isoleret set på deltagerantallet, hvor der har været lige omkring, jeg tror, det sidste tal jeg fik var 179 unikke deltagere. Med omkring 140 hver dag, både til fredag og lørdag. Og hvis jeg ser på tilbagemeldinger, vi har fået indtil videre, de har selvfølgelig indtil videre mundtlige, så kan jeg kun sige, at det har været en kæmpe succes. Det er meget realistisk med en Jumladag 2011. Det lå næsten allerede i kortene, da vi startede med det her. Vi vidste, at vi dels forpligter os til at afvikle det igen næste år, men det er også et ønske fra vores side, at vi gerne vil blive ved med at arrangere det. Dels fordi, at vi synes, det er sjovt og spændende, men selvfølgelig også fordi, at vi gerne vil være med der, hvor Jumla udvikler sig. Det gør det blandt andet til Jumla Days. Regin fra IBC hviler ikke på laurbærrene. Allerede nu ser han på mulighederne for at gøre Jumladag endnu bedre. Hvis jeg arrangerer næste år, så er der nogle ting, som jeg vil ændre. Blandt andet kan jeg godt tænke mig, at længden på workshopsene er lidt længere. Og så kunne jeg godt tænke mig, at vi sikrer os, at det hele tiden er en diversitet. Så det vil sige, at uanset om man er begynder, om man er avanceret, om man er kodeudvikler, om man er ligegyldigt hvilket niveau man har inden for Joomla eller for web, at man så kan finde dem, som er interessant. Og man også har mulighed måske for lidt mere fordybelse, end det vi lige til de workshops, vi havde i dag, havde mulighed for. Plus at jeg selvfølgelig kunne tænke mig at gøre en masse andre ting, paneldiskussioner, og jeg kunne tænke mig, at vi måske fik muligheden for at servicere de brugere, der tilmelder sig Jumladag endnu bedre, end vi har gjort det i forvejen. IBC siger tak til alle deltagere og sponsorer ved Jumladag 2010, og samtidig velmødt til Jumladag 2011.